Mongrals nye rekord. Der er no way, han er bedre end mig, men altså, jeg accepterer det, hvis han kommer i nærheden. Okay. Han bruger shotgun på en... Sig mig gang, var det en frenzy shotgun, han brugte på en sus afstand? Det skader fandme ikke meget på den afstand, men det er klart, når man skyder mod AI-bots, der ikke gør modstand. Okay. Så kan alle ramme det der skud, Mongral. Helt ærligt, kom nu. Kom nu. Lad os se, hvad han kan. Han spiller selvfølgelig build, fordi at han er bange for at tage fighten som en rigtig mand, der ikke gemmer sig bag plankeværk. Jeg skulle have haft ham. Okay. Ja, okay. Udmærket, at han lige finder ham hurtigt, da han hopper ned fra broen. Ser ud som om, han går ind til sofaen her for at tage en hviler, eller hvad? Nej, okay. Nice. Bruger sit river charge, nice. Oh. Tagger ham lige lidt. Bygger. Bygger et legehus her. Leger med dukker inde i legehuset. Finder den suspekte mand i en langfrakket jakke på legepladsen, som gerne vil være med til at lege med dukker. Bro, I get every stream nowadays, bro. Pre-recorded. Det kunne godt være pre-recorded. You'd know if it was pre-recorded, I think. Maybe I'm just saying this in the pre-recorded, so you think I'm... Not pre-recorded. Det er noget, som en pre-recorded optagelse vil indebære. Det er ligesom, når man er inde på de der online sider, ikke også? Og så skal man krydse af, not a robot. Det er noget, som en robot vil sige. Mhm. Like... Like videoen, ladies and gentlemen. Han tager eventet her. Hurtige reaktioner. Får bygget et hotel med wifi her. Lad os se, om butleren er på arbejde. Nice pop. velkommen ind i boksen. Og så bliver han bare blæst. Jesus. Jeg har lige nogle pyramids. Nej, så gemmer sig bagved. Han har stadigvæk minions, den der tralala rundt her nu. Har det for sindssygt. Så har vi bossen. Han er nede. Easy headshots fra den vinkel. Så har vi medallion og mythic. Er det en SMG? Ja. Går efter event nummer 2. Klassisk, når man er i underverden. Kan lige så gå efter nummer 2 medalje. Det er ligesom nogle friske mænd, når de er i byen. Altid går efter nummer 2, hvis man... Altså, nogle gange får man lov. Så... Misser et muscled sniperskud der. Oh, nice. Okay, faktisk nice wall han lige får bygget af. Eller trappe han får bygget af. Men det er selvfølgelig svært at bygge mod Mongrel, for ja, han har det med bare at rimelig psykopatisk reaktion. Og det var event nummer 2. Det minder meget om min playstyle. Det her går fra det ene underverdensted til det andet. Får double medallion, double mythic. Jeg gør det i nærmest hver game, når jeg spiller mod bots i unranked. Men det kan også være, han gør. Hvem ved? Så han er på 5 kills nu, hvilket jeg ærligt talt ikke synes virker meget overhovedet. Især fordi der kun er 27 tilbage. Jeg synes ikke, det virker så meget overhovedet. Især ikke, hvis det er et record game. Men okay. Det kan jo være, der sker noget vanvittigt her til sidst. Hold nu kæft, jeg bliver svimmel af at kigge på det her. Jeg bliver svimmel, køresyg og seksuelt frustreret af at kigge på det her. Hold da kæft, mand. Oh well, man, han fik da sit frag. 6 basser er han på. Hvad er Mongrals rekord på? Den må da være oppe i 30'erne et eller andet sted, ikke? Hold nu kæft, mand. Altså, jeg ved ikke engang, hvor hans modstander er. Jeg føler, det er lidt den taktik, han laver. Han bygger bare ind til modstanderen, heller ikke ved, hvor han er. Og så popper han frem lige pludselig. Han er sindssyg... Kampen til... Reload. Nå, det er NPC den ene. Ja, det var sådan lige... Var det nogen, der havde teamet op? Er det ikke solos, han spiller? Men det var hans NPC? Okay. Alright. Wow, han vender ryggen til. Han ved ikke engang, hvor han var. Easy frag, han får der. Det var 8. Jeg ved, om han mener med titlen, at det er hans nyeste rekord i den her sæson. For at all time virker det meget langsomt i forhold til, at han er en af verdens bedste. 8 kills kun med 18 tilbage. Hvad kan han realistisk få af dem? 10, 12 måske, så kommer han på 20. Det kan da umuligt være en rekord. Perfect. Perfect timing. Han går efter medaljon nummer 3 her. Pretty perfect. Kunne ikke være meget bedre, nej. Får nok et easy kill plus den tredje medaljon her. Ej, misser det første snipe. Der afventende. Lad ham løbe lige ind i den.
Zeus, not gonna lie, en af de mere skræmmende bosser i spillet. På grund af hans fase og alt det pis der. Mythic Diamar, tredje medaljen. Men kun 9 kills. It ain't much, my guy. It ain't much. Oh, oh. Okay. Han blev poppet, kæmpe! 21 HP tilbage! Får noget modstand her, men heldigvis... Mr. Cabbage Raid? No way, bro. Han smuttede igen, det var rimelig heldigt for Mongrel. Jeg tror simpelthen, han smuttede ham der. Where is this guy, bro? Måske han healede op selv, eller et eller andet. Oh, og så bliver han savage, my G. Fuldstændig overrasket. Og han har Siphon medaljen, så det er lige før han ikke engang behøver at heal. Oh, to shit. Ah, han rammer hans trap, gør han ikke det? Oh. That more kill? Elsker, han bygger instantly en wall, efter han er skudt, bare for at beskytte sig selv. Det er ret vildt. Nice, agility. Oh, lige ved at falde ned. Kommer ind i hans box, han har slet ikke set ham. Altså, kan vi lige appreciate, hvad det er, han har gang i her? Kan vi lige appreciate, hvad det er, han har gang i her? Så han kommer ind i hans box her, ikke også? Han står med ryggen til at bygge, og han er sådan lidt... Er det her over action sker? Nej, ikke rigtigt. Du bliver poppet med nogle nasty backshots her. Altså, han tager din B-dom for sindssygt her. 194 der, 204 der. Boom, gone. Damage-tallene er ikke engang væk her, før han bygger... Loft rundt, bum bum bum, fordi han ved, at han bliver beskudt herovre, og så har han allerede bygget helt op. Fordi han blev skudt på bagfra. Han har kun lige sådan på splitsekundet dræbt ham der, og så er han ved at forsvare sin ryg. Fordi han ikke selv vil have backshots, tydeligvis. Og han finder ham herovre. Nice. Nice, han får lige armen af ham, der stikker ud. Gold player til gengæld. Så spørgsmålet er, hvor højt han egentlig spiller. Der er vel ikke gold players oppe i højeste rank. I'm preferring a purple pump over the mythic. Yeah. Bro, the mythic is so shit, bro. That shot. Så han smider mythic shotgun og tager en purple pump i stedet. Shotgun is just so ass. Virkelig? Okay, genuinely is. Seriøst? It's not about aim, it's just like the bloom is so big and the fucking... No. And there's three bullets. Okay, vildt nok. Jeg synes gatekeeper mythicen er vild nok. Kan det ikke også være lige godt, hvilket våben man har, når man bygger sådan her? Kunne man ikke vinde med en pickaxe, hvis man har sådan build skills på den her måde? Åh, han hopper! Ej, not even close! Bro, the bullet drop from this. Ah, det er også et svært skud. Mythic DMR. That's not aim, bro. I'm blanking. Ja, det var ikke det bedste Mongrel clip. Jeg har lyst til at klippe det der ud og så smide det op på YouTube. Jeg er lige så god som Mongrel, så siger jeg bare det klip der. Altså, hans aim er lidt off her. Det er også nogle svære skud, 100. Men det er sgu ikke noget råb bra for den her gang her. Så 12 kills, 7 tilbage. Det er en møg, han ender med at være på her. Okay. Bliver bokset inden her. Bokser sig selv inden. Vil jeg mærke. Dræber en guldspiller mere. Er det korrekt set? Alright. Det kan være det første gang han spiller ranked måske. Eller en af de første gange. Jesus Christ. Han er travlt med at bygge det 100. Der er nu 5 andre tilbage i lobbyen ud over ham. Alright. Alright. Det var et skud. Du skulle næsten fange ham på crash landingen. Ah, han lander over bag den der klip, så han kan ikke se ham. Endelig rammer han et skud. Jeg hader de der vingers hitbox. Og man crasher bare lige snart man får... Jamen ikke rammer meget skade. Er det ham der er boxet inde der? Hopper bare over bag ved ham. Øj! DMR ham i røven! Ej, der havde han ellers chancen. Den der animation der gør lige inden man crasher. Nej, han crasher simpelthen ikke. What? Alright. Stormen tigger bare en. Der er no hurry her. Jeg troede faktisk, den sad der. Lade lige skuddet lidt. Lidt over ham, lidt foran ham. Lå ham løb ind i den. Alright. Var det? What? Bro, why is my thing taking so long to recharge, bro?
Var det lige et shotgun skud han lige valgte at... Var det hans purple pump han lige havde gang i der? Var det helt seriøst hans purple pump han lige havde gang i der? Eller var... Nej, det var sgu DMR'en han skyder her, eller hvad? Det er DMR'en? Nej, det er ikke. Jo, det er. Nej, det er sniperen han skifter til. Det passer ikke, jeg er gået for langt tilbage. Så han hopper her. Hvad er det han skyder med der? Det er, der er no way det er shotgun, så er det fordi han misklikker. Skyder sgu ikke med shotgun på den afstand. Nej, men det er DMR'en han skyder med her, okay. Jeg har sådan lidt shotgun, det virker rimelig ligegyldigt at skyde med den fra den her range her. Men det er DMR'en han plukker med. Ej, det er det ikke. Det er mig der er helt blæst på kokain, heroin og andre ting. Det er shotgun. Det er fordi han skifter til DMR'en efter shotgun skuddet og så bygger. Det går bare så hurtigt man ikke fatter noget. Men han skyder med shotgun, DMR bygger. Jeg synes også, det lyder som en shotgun. Bro, why is my thing taking so long to recharge, bro? Weird situation at bruge et pumpskud på. Ikke at det betyder noget. 14 kills, 5 tilbage. What the fuck? Hvad sker der deroppe? Er det bots? Hvad sker der? Hvad? Jamen, jeg skulle, de stod sgu da stille! Hvad var det? Faktisk lidt skidt han ikke får ham der. Han står stille. Men som Mongrel siger, how is that not a headshot? Jamen vi kan da lige prøve at vurdere for dig om det er et headshot. Han har ikke trykket på. Jo, han trykker der. Oh, trykker der. How is that not a headshot? Jeg skal fortælle dig hvorfor det ikke er et headshot. Det er fordi du skyder lige så det tager isehornene på ham. Jeg er faktisk overrasket over, at han får et hit. Det er så nok på grund af bullet drop, den måske falder, og så rammer ham i skulderen. For i hovedet ramte du ikke i hvert fald. Endnu en guldspiller. Spørgsmålet om jeg skal bring back Face Montrals. Alt er ikke ud. Skud til dem, der kan huske Face Montrals. Alright. Mm-hmm. Top 3 situation. Han har ingen wings. Så han vælger bare at gå fuldstændig i byggemand Bob selvsving her i stedet for. Det er også en værdig strategi, hvis man er til den slags. Alright. Han har til gengæld kun steel beams tilbage. Lille smule træers og break. Wow. Det var nasty, det der sniper ind af vinduet med scope på. Pumper ham bagefter, GG. Og så er det en one-on-one. Hvor må det være træls at være fanget på sådan en map her mod Mongrel. Han har sådan set high ground på ham. Vælger overhovedet ikke at udnytte det. Han gemmer sig i stedet for ind i hans lille kasse. Og bliver fuldstændig outplayed her. Amen, fuck. Amen, hvad er det der foregår? Hvad er det for noget sudoku han laver? Han forsvarer sig med Lightning of Zeus, men it doesn't matter. Lad os så høre, har han noget rekord? Der er intet snak. Altså, det er ikke derfor, man klikker på Mongrel-videoerne. Det er altså ikke for at få noget grineren dialog. What's your personal kill record? Jamen, hvad var din? Den er 18. Mega clean gameplay. Agreed. Men er 18 virkelig din rekord? Det må da være rekord i den nye. Der er ikke en der kommenterer på det. Der er ikke en der kommenterer på det. Jeg synes det er sådan lidt weird. Der er no way 18 er det højeste han nogensinde har fået. Was that either luck or just unbelievable? Ja, det eneste der lidt ødelægger det der, det er at han lige har haft 12 skud, hvor der ikke skete en skid, hvor han ikke ramte noget som helst med den der Mythic DMR. Jeg har fået 28 solo duo Unreal Rank. Dope. Men det er også det virker virkelig ikke af mange af den. Det virker helt sindssygt at han ikke har fået flere end det. Det må være den her sæson. I don't know. This isn't his all-time solo kill record, right? Jeg er så glad for, at jeg kan da ikke være den eneste. Det virker helt gagagt. Anyways, tak fordi I set videoen. Husk at like.